Hej med jer, og velkommen til min kanal, og velkommen til denne her vlog. Det her bliver nok den sidste sommerferievlog fra min side af, fordi jeg starter igen på studiet i næste uge. Men i dag skal der så ske det, at lige om lidt kører Ellie og jeg ind til frisøren, hvor Ellie skal klippes for anden gang i sit liv. Hun er nemlig blevet klippet en enkelt gang tidligere, men det er over et år siden, og jeg er lidt spændt på, hvad hun siger til det i dag. Og når Lærke så får fri fra skole, så er planen, at vi kører en tur til Tyskland og handler ind. Niels han holder en uges ferie fra arbejdet lige nu, sådan så han og jeg ligesom kunne nyde den sidste uge sammen, inden jeg starter op. Ellers så går der faktisk et helt år, før han og jeg kan holde ferie sammen igen. Så vi håber, at vi kan nyde denne her uge sammen. Men klokken er 11:30, og vi har en tid inde ved frisøren kl. 12. Derfor valgte vi også at holde Ellie hjemme fra dagplejen i dag, fordi det ligger på det tidspunkt sådan midt på dagen. Så hun holder altså lige en fridag sammen med Niels og jeg. Men nu tænker jeg altså bare, at vi vil se at komme afsted ind mod byen. Vi kører nu. Kan du hygge dig? Hej, Instagram. Det er ikke Instagram, det er YouTube. Nå, hej, YouTube. Ellie, hvad er det, vi skal nu? Nej, hvad er det, vi skal? Det er noget med håret. Klippes. Ja, du skal ind og klippes. Lærke. Lærke er i skole, skat. Hun kommer, når hun er fri. Hov, nu glemte vi lommetørklude. Mor, henter lige nogle lommetørklude. Løber du også? Kom, skat. Hvor er du heldig, skat. Skal jeg tage suten så? Værsgo. Er du helt træt, skat? Vil du gerne sove i bilen? Det kan du gøre, når vi skal til Tyskland, skat. Nu skal vi lige hjem og slappe lidt af. Du må også komme i. Du må også få en lur i barnevognen, inden vi skal afsted. Ja, skat, men så er du nødt til at vente, til vi skal til Tyskland. Der går altså lige en times tid. Vi er hjemme om 5 minutter. Ellie, vi kan gå en lille tur i barnevognen. Skal vi ikke gøre det? Går en lille tur med barnevognen, ikke? Først så skal vi lige ind og vise far din fine frisyr. Halløj! Skal du ikke vise far, hvor flot du er? Du er lige se, hvor flot du er. Tina har lavet frisyrer på Ellie. Wow, man! Oh. Du er bare så fin, skat. Var du god derinde? Vi er helt mut lige nu. Altså sådan... Jeg siger nej til alt, hvad jeg spørger om. Vi skal have smoothie, om vi skal have rugbrød, om vi skal ud og sove i barnevognen. Om... Men du er op til far? Ja. Det eneste, hun egentlig vil, det er at sove ud i bilen. Er du ved at være træt? Ja. Skal vi gå en lille tur i barnevognen? Ja, skal vi ikke det? Ja, mor, jeg vil gerne gå med. Skat, har du sovet godt? Åh, det er godt. Det er babyalarmen. Ved du, hvem der er kommet? Hvem er kommet? Lærke. Ja. Skal du ind og sige hej til Lærke? Lærke kommer ikke. Jo, Lærke er kommet. Indenfor. Ja, hun er indenfor. Jeg prøver at se hende. Skal du ind og se hende? Ja. Kan du banke på lige? Kom ind! Hvem er det her? Hvad er det, Lærke? Hej! Er du træt? Hun har feber. Ja. Du har feber i dag. Ellie, hun har altså lidt feber i dag, så vi gav hende lidt panodil tidligere.
men hun er stadigvæk ret varm. Jeg tænker, vi prøver at køre til Tyskland alligevel, fordi så kan hun bare ligge og slappe af og sove lidt i bilen. Men hun er ikke helt frisk, som hun plejer at være. Åh, skat. Værsgo. Ellers så er der en derhen, men den er nok ikke så stor. Åh, oh, det er fint. Kan vi være der? Ja. Kan vi være? Vi er i Tyskland nu. Vi skal ind og handle. Nå, du vil gerne op i vognen. Bare en, eller? Bare to. Godt nok. Prøv lige at se der, Eli. Vil du se, hvor far han har taget? Jeg tror godt, du kan lide dem der, skat. Med yoghurtsmag. Seriøst, det er billigt, mand. 7 kroner. Let's have some chips. Ja. Hvad skal vi have? Holiday. Så har de kun de 3 slags, eller hvad? Så bare tage en mere af hver. Det er meget godt, at de er lige så varme i vognen. Hun er i sit S lige nu. Vil du op igen? Eller inde på YouTube, der er der nogen, der har drukket det der. De har været ved at kaste op. Ja, det kan jeg så godt forstå. Drukket hvad? Pølsevand. Det her pølsevand. Nå, sådan noget. Ad, hvor klam. Nej. What? Der er riller. Hvad laver Lærke? Det er simpelthen for skørt, det der. Hov, kunne vi egentlig ikke lige sådan en her? De er gode til bruseren. Ja. Og den koster kun 5. Tag du en af dem. Kan jeg ikke komme ud? Det har du selv rådet dig ud i hvert fald. Au, min. Kan vi tage sådan en her? Ja. Koster en 10'er. Ja. Så har vi vist også det, vi skal have. Kaster du med vores tandpasta? Jeg fik den. Fik du den? Hvor du god, Ali? Du skal jo være håndboldspiller, ligesom Lærke, skal du ikke? Hugo. Eller måske fodboldspiller. Hugo. Ligesom Sofie. Hugo. Og jeg kører vognen. Yes. No stress. No stress. Vi skal lige derned. Ja, vi skal faktisk lige have noget. Var det Carbo, de havde til 35? Nå jo, det var de der ananas. Nej, ikke ananas. Lemon. Lemons eller ananas. Hvad er det, vi plejer at bruge mest af? Kan du huske det? Er det 4 eller 8, vi plejer at bruge mest af? Er I to skøre? Hov, må jeg ikke få den sutte nu? Du har altså ikke behov for den, skat. Men du græder. Ja, så læg du den i vognen. Der! Hvad var det for nogen, jeg skulle prøve? Nej. Ja, og hvis du så vil tage en af dem der også, tak. Det kan godt virkelig gifte den. Hvorfor? Fordi så var jeg blevet skilt. Tip-tap-bæ. En giraf. Det er en giraf. Der var der en giraf på. Der er også en løve på. Ja. Det siger en løve. Er det grønne, så tog hun nogen af de blå. Er du farveblind? Ja. Det er ikke bare almindelig. Det har jeg ikke smagt. Har du? Nej. Har vi smagt det? Nej. Det må være nogen med noget. Skal vi smage det? Det synes jeg. Kan du være der, Ellie?
Der er ret fyldt op efterhånden. Hej. Så skal der skides! Hvad har du fået, Ellie? Får du vingummi? Snapper. Du er simpelthen for heldig. Får Lærke også snaller? Hej. Skal vi have en vogn? Ja. Skal du op og sidde i vognen? Ja. Du har tænkt den her vogn. Ja, Lærke og far, de skulle lige over i den derovre. Så går vi lige herind imens. Så kan du putte mønten i. Den skal der i. Ja, og så lukker du den der. Ja. Sådan der. Og så kan man tage den her ud. Ups. Så kan vi tage vognen. Jeg lukker mønten i, mor. Ja, du puttede mønten i. Hvad vil du gerne? Dernede. Vil du gerne sidde dernede? Hej. Ellie, du må faktisk godt få sådan en her. Dem kan du godt lide. Hvad siger man så, Ellie? Dem der, de smager simpelthen så godt. De er bare lidt dyre. Men jeg skal ikke have dem, skat. Okay, jeg synes, de er lidt for dyre. Ej. Dem her. Eller dem her. Kan du huske, du har fået dem før? Ja. Skal vi købe sådan en pakke til dig, Lærke? Det er deres lager. Jeg har ikke helt styr på, hvad det var, vi skulle have herinde, så vi er nødt til lige at vente på far og Lærke. Ja, vi har købt sådan nogle til dig, Lærke, ikke? Ja. Ej, har I købt sådan nogle? Ja, sådan nogle. Hvad har du fået? Har du fået karamel? Ja. Ja, dem der, de er til deling. Jeg fik sådan en sprøjteæble. En hvad? Sådan et æble, man kan sprøjte ind i munden. Nå, altså sådan noget ligesom jelly? Nej. Den er formet som et æble. Så er der sådan en sprøjteting, som man kan sådan nå, så forstår jeg godt, hvad du mener. Så, ja, sådan en spray? Ja, spray. Ja. En æblespray. Kan du sige tittebær? Tittebær! Tittebær! Hej, hej. Så er vi blevet færdige med at handle, og nu tager vi over på McDonald's og spiser noget aftensmad. Og det tror jeg, vi mange der glæder os til, fordi vi er godt nok pænt sultne lige nu. Det var cringe. Ja, jeg tror, den har været. Nu skal vi på en helt ny McDonald's, der lige er åbnet. Jeg ved ikke, om den er åbnet. Har de? De kører lige videre, for de havde lukket herinde. De åbner først i morgen. Så kan vi bare på McDonald's i Tønder i stedet for. Nej, nu kører vi til Kolding. Det bliver en lang tur. Vi har simpelthen ikke plads til at handle mere, fordi vi har bagagerummet fyldt så meget. Ligger derovre, Ali? Ja, en anden McDonald's. Ja, vi kan sige McDonald's. McDonald's. Ja, McDonald's. Nu prøver vi lige en gang til. Jeg regner med, at de har åben. Starter du? Kan du have burger eller nuggets, Sally? Nuggets og ketchup. Nuggets med pommes frites? Og ketchup til. Ja. Hvad laver du, Lærke? Prøv at komme op til rutsjebanen. Åh nej! Vil du også op til rutsjebanen? Tror du, du kan komme op her, skat? Så skal vi vist have Lærke til at hjælpe os. Yes!
hop. Vi havde fra sidste og gang. Og pomfritter. Mm. Hvad er der mere dernede? Så putter vi der bare lige først. Det er lige blevet en dag senere. Jeg fik ikke afsluttet vloggen i går, men ungerne blev altså bare lagt i seng kort efter vi kom hjem. Ellie var helt smadret, men det var også forståeligt, fordi hun var sådan lidt småsløg i løbet af dagen i går og havde en smule feber. Men hun har sovet mega godt i nat og er tilbage i dagpleje i dag, så det er super dejligt. Og vi havde altså bare en mega hyggelig tur til Tyskland. Det tror jeg også godt, I har kunne fornemme, hvis I har set helt hertil. Men ja, jeg vil altså bare sige tak for nu. Tak fordi du har set med i denne her video. Du må rigtig gerne give videoen et like, og hvis du ikke abonnerer på min kanal, så vil jeg blive rigtig glad, hvis du vil gå ned og gøre det. Og som altid, så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!